Fik du set det, du ville? Dine børn får måske ikke muligheden. Jordens koralrev lider. En af truslerne er plastik, som forgifter korallerne. Og de kan dø af infektioner. Dør korallerne, mister 25% af havets arter deres hjem. Og mere end 500 millioner mennesker mister deres levebrød. Lige nu forurener mere end 11 milliarder stykker plastik jordens koralrev. Vi skal handle nu for at stoppe plastikforureningen. Kæmp for livet i havet på bidrag.wwf.dk.